Jeg er på vej til DMJX og deres nye røde bygning i Ørestaden. Her skal jeg denne gang blive klogere på OSINT, Open Source Intelligence. Halløj. Det er mig, der er Michael. Jeg kan genkende dig, for jeg googlede dig. Ja. Underviseren på Journalisthøjskolens OSINT-kurser hedder Daniel Oxholm Sørensen. Han er leder af OSINT-organisationen Noir og arbejder samtidig som datastrateg på TV2 Fyn. Han har en hel del erfaringer både lokalt og internationalt med OSINT. Jeg hedder Daniel Oxholm, og jeg har egentlig en baggrund, hvor jeg har studeret kunst. Men på den uddannelse studerede jeg ved siden af noget, der hedder Forensic Architecture, som der endte med at blive en kæmpe inspiration, som der arbejder med OSINT-metoder. Og dem havde jeg inde og ligesom hjælpe mig i min kunstneriske praksis. Og så har jeg så senere taget nogle kurser med Bellingcat. Har jeg taget flere gange kurser med dem, og er også ligesom i dialog med dem. Har arbejdet sammen med nogle af de sådan førende OSINT'er senere, som der ligesom har været. Det er den måde, man ligesom kommer ind i det netværk. Prøv lige at forklare, hvad betyder OSINT, og når du siger forensic, hvad er det så i virkeligheden for en verden? Ja, altså jeg er jo meget inde i sådan den journalistiske del af det. Og det står for Open Source Intelligence, så intelligens i åbne kilder. Det at kunne finde rundt på internettet og finde information på internettet. Og der er det jo både inde på sociale medier, men det er jo også i satellitter, ligesom det er også i sådan generel information, Google. Altså, man siger jo tit, at vi er Google-eksperter, eller hvad kan man sige, specialiserede Google-søgningseksperter, sådan noget i den retning. Altså, at vi ligesom kan finde det, der ligger bag ved hjemmesider, og finde frem til personer, som der ikke er lettere at finde. Men det er også et værktøj, eller en måde at arbejde på, som bliver brugt i efterretningstjenester og den slags. Ja, det er jo, man kan jo sige, det er jo der, det ligesom er startet, og man kan sige, at OSINT ligger jo endda før, altså metoderne ligger jo før internettet. Det er jo sådan nogle metoder, som der også er nede i databaser, som man kan sige, de er jo blevet digitaliseret og så er blevet til internettet. Så de metoder har jo lagt i efterretningen lang tid før internettet. Og så så det er også en stor del af det også ligesom at sådan kunne sammenholde information. Så finde informationer i forskellige databaser for ligesom at skabe beviser, som der ligesom kan tage en videre i ens undersøgelse. Så hvordan kan man bruge det som journalist? Sådan man kan bruge det på mange forskellige måder. Man kan sige, der hvor man ser sådan internationalt, at det bliver brugt, det er jo meget på sådan nogle, i konfliktområder, at man ligesom sidder og følger med i, hvad foregår der på jorden, men også hvad sker der op fra sådan en satellit. Hvordan kan vi se, hvor der ligesom er blevet bombet, eller hvor kan man se, at der ligesom er nogle ulovlige krigshandlinger, ved at der er nogen, der ligesom holder deres telefoner op og optager det. Og der så er nogle journalister, der ligesom fanger det igennem deres monitorering af sociale medier. Men det kan også bruges i lokal journalistik. Vi kan også monitorere lokale Facebook-grupper til at følge med i, hvad bliver der sagt? Bliver der sagt nogle ting ud lokalt, som vi ligesom kan fange, som der kan skabe de her lidt mere nære historier. Har du nogle eksempler på det? Jamen for eksempel, så jeg arbejder på TV2 Fyn. Vi har en scraper, der scraper Facebook-grupper. Vi scraper 100 Facebook-grupper 3 gange om dagen ved TV2 Fyn, for ligesom at fange de her historier. Så der sidder vi ligesom og overvåger information. Man kan også gøre det sammen med Reddit. Vi har også et TweetDeck, så man kan sige, at den form for monitorering er der. Så er der noget i forhold til sådan behandlingen af information, hvor at der er nogle systematikker, som man kan lære, hvor at hvis man vil kigge på et netværk, hvordan kan vi så sådan ligesom sige, kender ham her, det her netværk, og hvordan er de ligesom linket sammen. Der var en dame, der flyttede ind i sådan et lokalt område, og hun havde sådan en allergi over for solstråler, hvilket gjorde, hun skulle gå rundt med sådan en mask, hvor hun så orienterede lokalbefolkningen om, at de altså ikke skulle være bange for hende, når hun gik rundt. Og den måde, vi fanger det på, det er så på engagement, så det kan vi ligesom filtrere på, og så kan vi ligesom sige, okay, den her historie, den kunne potentielt være interessant at, ligesom at komme ud med.
Den første del, som man ligesom lærer, det er sådan logikken bag det. Så hvordan tænker vi med det her? Fordi noget af det, som der er inden for det her område, er, at der er rigtig mange værktøjer, og der er rigtig mange metoder. Men hvis man begynder at forstå logikken, så har man også muligheden for at holde sig selv opdateret på det her. Så et eksempel er, at vi inden for geolokalisering, så ser vi, at der kommer en masse værktøjer, AI-værktøjer, som man også bliver introduceret til. Men det, som der er det vigtige her, det er, at man finder ud af, okay, hvordan gør jeg det her først og fremmest? Og så, hvordan kan jeg finde frem til de her værktøjer? Fordi de kommer og går. Eller også så kommer de bag en betaling. Så at man ligesom forstår, hvad er det for en logik, jeg arbejder med? Hvad er det for metoder, jeg kan bruge? Og hvad er der så lige nu af værktøjer tilgængelige? Så der er jo noget, hvor man kan sige, at de her værktøjer, de kan effektivisere mine processer, men hvis de nu ikke er tilgængelige, jamen, så kan jeg altid gå tilbage og så sige, okay, jeg ved godt, hvordan jeg så ligesom skal gøre det her inden for geolokation, ved at bruge de her satellitter, eller ved at bruge de her kort, som der ligger online. Så det prøver man også på kurset, eller hører man bare om det? Ja, man får fingrene ned i det. Okay. Altså, så et er, at man ligesom man får at vide, hvad er det for et mindset, at vi arbejder med. Og 2, det er, hvad er det, der er værktøjer, der er tilgængelige. Og så 3, det er jo selvfølgelig, at man skal arbejde med det. Så der er en masse opgaver igennem kurset, hvor man lærer om det her. Og noget, der er vigtigt for mig, fordi jeg jo ligesom dels er i min egen organisation Noir, som der arbejder sådan mere med et internationalt fokus, og så arbejder til dagligdag lokalt. Så noget, der er vigtigt for mig, det er, at man både får en lokal forståelse og en international forståelse. Sådan så, at vi ligesom rammer hele spændvidden i hele branchen. At vi kan sige, at vi kan både anvende det til den helt store internationale historie, men vi kan også sådan i dagligdagen bruge de her værktøjer. Så et eksempel på geolokation har været i mit tilfælde, var, at der var sådan en bombevarsel nede på Sydfyn, hvor at vi får det at vide af politiet. Vi får ikke specifikt at vide, hvor det er, men vi får ligesom at vide sådan nogle mindre informationer om det område. Og ved at gå ind og kigge på et kort, så kunne vi pejle de reporter, der kørte ud, kunne vi pejle direkte hen til området, i stedet for at de selv skulle ligge og køre rundt efter det. Kunne vi forklare dem, det er lige ved den her sportshal. Det kan kun være der. Altså fordi vi ligesom kunne udelukke ud fra de informationer, som der var kommet ud fra politiet. Som der ikke var alle informationer, men så kunne vi ligesom sige, at det er her, I skal hen. Og det er jo sådan en lille ting, men når det handler om ligesom at få det rigtige billede til tv, eller det rigtige billede til web, så er det nogle gange det her, der gør det. På kurset bliver man også introduceret til forskellige eksperter, man ligesom kan følge. Man får en hel del litteratur med, så man dels noget af det skal man læse til kurset, andet kan man ligesom læse efter, så man får ligesom et indblik i, jamen, hvad er det for en læring, jeg kan gå igennem her. Fordi det er meget netværksbåret, så er det helt klart en idé at ligesom at følge med på Blue Sky eller LinkedIn eller Twitter, for ligesom at følge med i, hvad foregår der inden for værktøjer og metoder, men på samme tid også følge med i, hvad kommer de her OSINT-eksperter egentlig ud med. Så hver gang, at der ligesom sker et eller andet enten i ens eget område eller internationalt, så kan man være helt sikker på, at der sidder nogle af de her OSINT-eksperter og sidder og kigger ned i det område. Følg med i, hvordan går de til de her analyser. På den måde, så udvider man ligesom sin horisont. Vil det så sige, at hvis jeg tager på dit kursus, så når jeg ligesom er færdig, så kan jeg faktisk bruge det her? Så er du i hvert fald klædt på til at starte med det. Du har nogle helt klare værktøjer og metoder, du kan tage med hjem og bruge din dagligdag. Og du har ligesom fået en introduktion til, hvordan du sådan kan arbejde mere systematisk med information. Det betyder, at man kan ligesom starte ud med, hvordan kan jeg gøre det i min hverdag? Og det skal man så hjem og finde ud af. Hvad kan jeg sætte op? Hvordan kan jeg overvåge information, der ligesom kan hjælpe mig i min hverdag? Så for os ved TV2 Fyn, så har det hjulpet med Facebook-grupper. Andre steder, så er det, at man overvåger dagsordner og referater. Andre steder, så sætter man en AI på at få det analyseret. Det skal man hjem og finde ud af, hvordan man kan gøre systematisk. Men så er der også i forhold til den enkelte case, der bliver man helt klart bedre til, hvordan kan jeg systematisere sådan en case. Hvordan kan jeg arbejde med at få skabt nogle større overblik hurtigere, så jeg kan komme hurtigere frem i den her case.
Hvilke forudsætninger skal jeg have, hvis jeg skal være med på dit kursus? Jamen det kræver ikke nogen forudsætninger. Altså du bliver klædt på fra starten til ligesom at høre om, hvad er OSINT, og så stille og roligt, så tager vi dig igennem nogle af de forskellige afgreninger af OSINT, og få det koblet til sådan et samlet mindset for, hvordan arbejder vi med det her. Så jeg skal ikke være undersøgelsesjournalist? Nej, for eksempel. det behøver du ikke. Der vil være værktøjer, du kan bruge inden for dit felt. Du har lyttet til en podcast fra Mediernes Efteruddannelse. Mit navn er Michael O. Jensen.